I den her video, der vil jeg prøve at give min indsigt på, hvordan jeg kigger på kontostruktur i Google Ads. Der er rigtig mange af de kontorer, jeg får lov til at arbejde med, der slet ikke har en særlig god struktur, som gør, at de har alt for lidt kontrol over, hvordan de bruger deres penge og rammer de rigtige leads. Så det her, det er lige 5 minutter med mig, hvor at du lige får et indblik i, hvordan du kan strukturere din konto, så du får bedre leads. Til at starte med øverst, så har du Google Ads-kontoen. Google Ads-kontoen, det er her, hvor du sætter dine betalingsoplysninger, og der er egentlig ikke så meget at lave heroppe. Det er egentlig bare lige for at give dig et overblik over det. Under det, så har du alle dine kampagner, og i kampagnen, så har du annoncegrupper, og under annoncegrupper, der har du annoncerne. I kampagnen, der sætter du budstrategien og budgettet, og du vælger også, hvilke type af kampagne det skal være. Det kan være en search-annonce, en display-annonce, performance max osv. Det næste, det er annoncegrupperne. Der har vi nogle keywords, og det er ligesom det, der bliver triggeret, eller det er det, der trigger annoncerne under annoncegrupperne, når nogen søger på din søgning. Og nederst så har du reklamerne, og jeg vil anbefale at starte med en reklame per annoncegruppe. Når du kommer højere op med dit budget og begynder på rigtig mange penge, så kan det give mening at teste forskellige annoncer, men til at starte med, for at du hurtigt kan komme i gang, så er det fint med en annonce. Det jeg vil starte med at snakke om, det er, hvornår man skal opdele kampagner. Og her har jeg 3 spørgsmål, jeg stiller mig selv, og en generel tommelfingerregel. Vi kommer også til lige at tage et praktisk eksempel, så du bedre kan forstå alt det her. Først vil jeg spørge mig selv, er min konverteringsvolumen høj nok? Altså får jeg nok konverteringer, hvis jeg spiller den her kampagne op? Den skal helst være over 15 konverteringer om måneden. Grunden til, at den skal det er fordi, at det har man fået at vide af Google, er sådan en tommelfingerregel. Smart bidding, som jeg anbefaler mange at bruge, de fleste, har brug for data til dens maskinlæring, og hvis den ikke har noget data, så kommer du til at se, at din performance går væsentligt ned. Derudover så tænker man over, er målgruppen meget forskellig for de 2 forskellige ting, jeg har samlet inde i en kampagne. Jeg kommer til at give et eksempel lige om lidt. Og har de meget forskellige pris per lead. Det man plejer at sige, det jeg plejer at sige, det er, at man har en kampagne per service/produkttype også. Så det skal du også tænke over, samtidig med at du tænker over de her forudgående spørgsmål. Så et praktisk eksempel, der har jeg taget en advokat, som jeg fik lov til at kigge på. Jeg har gjort det i meget runde tal, og jeg har ikke taget alle deres produkter med, fordi det bliver simpelthen for svært at sidde og forklare fuldstændig, hvad der sker. Så jeg har taget 2 af deres produkter. De havde et budget på 2.000 kroner om dagen, og deres strategi, det var at maksimere konverteringer. Og de havde en kampagne, som var en søgekampagne, og den var bred. Så er de fast ejendom og GDPR og IT, og så ned i en annonce hver. Fast ejendom havde en CPA på 1.000 kroner, og GDPR og IT havde en CPA, altså pris per lead, på 500 kroner. Problemerne er her, at Google kender jo ikke din profitabilitet, så hvis du tjener meget mere på den ene kunde, jamen så ved Google det ikke rigtigt. De byder efter den budstrategi, du har sat. Og med den budstrategi, de havde sat, som var maksimere konverteringer, så vil det meste af budgettet gå herover til den, der har en lav CPA, altså pris per lead. Fordi at Google tænker, jamen jo flere konverteringer jeg får, jo bedre er jeg egentlig. Den aner jo ikke, hvem de her kunder er. Den ser dem bare som ligeværdige. Derudover så var CPA'en meget forskellig, og det er det, der lukker muligheder for, at vi kan bruge nogle nye budstrategier som Target CPA, som virker rigtig godt. Og budgetfordelingen, som jeg lige har sagt, den kan blive meget problematisk med, at Google fokuserer mest på en annoncegruppe, når den går godt. Men det der var med de her 2 produkter, det var, at de faktisk, advokaten her, de ville gerne have flere fast ejendoms leads, fordi at det var nogle gode leads med høj lukkerate, og dem der kom fra GDPR og IT, det var faktisk kun en indtjening på 20% af, hvad de fik på en kunde med fast ejendom. Så der kan du godt se, vi ved, at vi tjener væsentligt mere på fast ejendom, så det er fair nok, at vi betaler nogle flere penge for at få et lead, men det ved Google jo rent faktisk ikke. Så for at få en bedre kontrol over, hvordan vi bruger pengene, så vil jeg anbefale, at vi splitter kampagnerne op, også fordi, at det er 2 forskellige services, de tilbyder her, og 2 vidt forskellige målgrupper. Så for lige, det er egentlig lidt et tankeeksperiment, fordi man kunne lave budgettet alle mulige forskellige ting her. Men jeg tænker så, hvis man så bare deler 1.000 kroner ud til den ene form for service, og 1.000 kroner ud til den anden, vil de så stadig få konverteringer nok.
Og fast ejendom vil få teoretisk set 1 konvertering om dagen, det vil give 30 konverteringer månedligt, og GDPR vil få det dobbelte, fordi det var halv pris i forhold til fast ejendom. Så for lige at gå igennem spørgsmålet igen, min konverteringsvolumen den vil være høj nok på begge kampagner. Målgruppen er meget forskellig, og prisen per lead, altså CPA'en, er også meget forskellig, og det vil gøre, at Googles måde at bruge budget på ikke er særlig godt. Sådan her vil man så i stedet for kunne lave en kampagnestruktur. Så i stedet for at den bare var i en kampagne, så laver vi 2 forskellige kampagner, som er en med ejendom og en med GDPR og IT. Under den så laver vi en annonce, der er fast ejendom B2C, fordi de havde B2C-kunder, og en, der havde til B2B-kunder. Grunden til, at vi gør det her, det er fordi, at i annoncegruppen, der sætter man jo keywordsene, så for at ramme den måde, folk søger på som B2C, jamen så er det godt at dele den op i forhold til de 2 ting, fordi de har væsentligt forskellige søgemønstre og måder at finde dit produkt på. Så keywordsene de bliver altså mere specialiseret, hvilket gjorde, at vi kunne lave en annonce til hver, der også blev mere specialiseret. Så en, der virkelig fokuserede på, hvad der var godt som B2B-kunde og få den her ydelse, og en til B2C. Giver det mening? Det håber jeg. Og så delte vi nemlig GDPR og IT endnu mere op, fordi det er jo egentlig et ret bredt aspekt, og der er mange forskellige folk, der søger på den her service. Det er den samme service, så derfor så har vi sat den i samme kampagne, og delt den op i IT-ydelser, som sådan noget som software-licenser og sådan noget. Den har vi så delt i sin egen annoncegruppe, fordi folk, der søger på IT-ydelser, eller IT-advokatydelser, søger på en væsentlig anden måde, end folk, der søger på GDPR, og dem, der har en webshop e-commerce. Så på den måde, så kunne vi lave nogle keywords, der ramte endnu bedre på den her målgruppe, og så få en højere CTR, altså en click-through rate, derved billigere kliks, højere relevans, Google kunne lide os, alt kørt. Og på den her måde, der har man bare mere kontrol over, hvad man gerne vil, fordi hvis vi isolerer kampagnen også, de 2 kampagner, så vil vi kunne sætte en target CPA, altså en mål CPA på 1000 kroner, som den allerede var på, og derved så begynde at bruge nogle af de her lidt mere avancerede budstrategier, hvis man kan sige det sådan. Jeg håber det gav mening. Det var en sindssygt kort gennemgang af noget, der godt kan være ret avanceret, og det kommer meget an på, hvordan at din virksomhed er struktureret, og din profitabilitet i forhold til dine forskellige produkter. Så hvis du har nogle spørgsmål, så må du gerne skrive til mig, så kan du være heldig at svare. Men god dag.